forsøger at mase dem fra start, Randers. Ja, og det er lige præcis det, man skal. Man skal op og vise, at man til daglig, og alle de kampe, man spiller i Superligaen, er på et højere niveau. Så man er nødt til at op og dominere og vise, at man kan stresse modstanderne, og at der er klasseforskel i gøren og handling og laden. Og altså 2 4-4-2 inspirerede hold. Det er altså 2 hold, der absolut ikke afviger fra den formation. Og det gør man selvfølgelig heller ikke i aften. Randers spillede den altså også i hver eneste Superliga-kamp i sidste sæson. Henrik Toft og frispark. Begået af den tidligere Horsens forsvarer Mads Asen. Og Chris Sørensen, som altså får venstrebakken fra start, som han gjorde i seneste Randers udkamp i Slagelse. Der gik det knap så godt for veteranen, for han var faktisk impliceret i de 2 FC Vestsjælland-mål. Så Horsens, der kommer godt fra starten af Reto-afslutning. Han har en anden af ændringerne i Randers startopstilling i aften, nemlig den normale andenmålmand Peter Friis Jensen styr på, med i stedet for Mikkel Andersen. Ja, det er en fremragende start af Horsens, og det er vigtigt for Horsens at komme godt ind i kampen og føle, at man kan være med. Horsens er jo egentlig som på papiret og betragtet som et Superliga-mandskab, men i den her sæson må man jo tage til takke med en tilværelse i den næstbedste række, og derfor er det jo vigtigt at komme godt fra start for Horsens naturligvis, og sikke en chance, de havde her. Rigtig god mulighed med en fin afslutning af Retor. De har været noget svingende her i sæsonen. Horsens i Nordic Bet Ligaen faktisk allerede tabt 3 ud af 9 kampe. De seneste 6 kampe har de været direkte dårlige. Det er fra en fra Horsens-lejren. Bestemt været utilfredse med sig selv. Men de ligger altså på andenpladsen. Dermed så har de sat kurs mod Superligaen, selvom holdene bagved de ligger tæt. Silkeborg også har en kamp i hånden, så de kan rykke forbi. Til Svensson løftes væk. Svensson igen ud til Brock Madsen. Schwarz lurer selvfølgelig ind foran. Stærkt opsat. Randers topscoreren, som har referencerammen i orden, kan man sige, med 6 scorede mål i de 7 Superliga-kampe, han har deltaget i. Knivskarp har han været, Ronny Schwarz, i sæsonen. Men det bliver vel lidt specielt, for det er en lang pause, han har haft, trods det går 2 spillelag. Ja, det er jo lidt et problem, når man skal se ud i et par runder. Man mister jo lidt den her kamptræning, den her skarphed, som han jo naturligvis havde. En ting er jo at få 2 spilledags karantæne, hvis man spiller. Skal vi lige se den her chance. Det er også til en afslutning fra Horsens og Esben Petersen. Ja, tilfældigheder, der falder ned ind ved Henrik Toft, og Esben Petersen har taget et fint løb ind, og egentlig en rigtig god mulighed til ham for ikke ordentligt træf på afslutning med hans venstre ben. Men ja, vi snakker om Ronny Schwarz og hans manglende skarphed. Det er jo lidt noget andet, hvis man skal sidde ude i 2 kampe, hvis man spiller onsdag, søndag. Men når man så får det røde kort allerede efter et kvarter, så har man allerede mistet kamptræning i den kamp, man bliver vist ud i. Og så går der 2 runder, hvor man sidder ude, og så kommer der en landskampspause. Så har man faktisk ikke spillet en hel kamp i 4 uger. Og så kan det altså godt komme til at gå lidt ud over selve timingen og den her kampform, som man naturligvis snakker om, som kræver jo, at man spiller fodbold på højeste niveau hele tiden. Ken Fagerberg. Toft og så ud til Esben Petersen. Så ligesom Henrik Toft kom ind over i Brøndshøj og var kampafgørende. De var faktisk bagud, da der var spillet 83 minutter. AC Horsens med 1-0. Men så scorede Esben Petersen først
Så var det André Bjerregaard hele 4 minutter inde i tillægstiden, der sikrede Horsens de her meget, meget vigtige 3 point. Og vigtigt, at de trods alt laver resultaterne, selvom de spillemæssigt slinger derudad i Nordic Bet Ligaen, og blandt andet blev klappet fuldstændig af her på stadion af Hobro, der fører Nordic Bet Ligaen. Ja, men er det ikke en præstation og kunst i sig selv at sige, at man ikke har spillet specielt godt? Lidt slingerkurs, meget op og meget ned, og så alligevel så ligger man jo nummer 2 og har retning mod oprykning, og så må man jo forvente, at når tingene så formentlig kommer til at køre lidt bedre, at systemet og spillestilen, det rammer bedre for spillerne, og holdet som helhed fungerer, jamen så er der jo endnu større præstationer og endnu flere point på kontoen at hente fremadrettet, så det er vel også imponerende. Og der er selvfølgelig også den mellemregning, at AC Horsens de har rigtig mange skader for tiden. Morten Rasmussen, Nabil Aslam i forsvaret er ude, Jurt Nvoro, topscorer Lasse Kryer, Jeppe Mehl og Janus Drachmann, de er altså ikke med i aftens kamp. Jeppe Mehl og Janus Drachmann, de forventes klar til weekenden, hvor man møder Lyngby her på stadion. Det er altså blevet en nøglekamp for nordkøbenhavnerne, at de har fået gang i spillet Lyngby, og tror altså nu de absolutte tophold i den næstbedste række. Og Horsens, de skal bare rykke op med det setup, de har. David spiller bolden frem til Nikolaj Brock. Takles Randrup. Her. Nikolaj Brock. Så blot 1 mål i 11 kampe for Randers i indeværende sæson. Men han laver en masse ravage i front, kvæg sin fysiske formåen. Ja, han er stor og stærk, Brock Madsen, og han skaber meget plads for de spillere, han har rundt omkring sig. Og sådan en som Ronny Schwartz nyder rigtig godt af Brock Madsens arbejde. Der viser han fysikken for viftet Kielstrup væk. Men selvfølgelig også et handicap for Randers at skulle undvære Bjarnason, specielt som han spillede mod OB. Var outstanding. Banens suverænt bedste. Og 2 af de andre er de bedste fra den kamp, nemlig Jonas Boring og Jonas Kamper. De sidder ude på bænken for Randers. Så de har svækket sig selv lidt, selvom de selvfølgelig ikke kunne have spillet Bjarnason, da en lille episode under træningen i mandags gjorde, at han blev ukampdygtig, nemlig da de skød på mål. Så fik han en lille prik i forlåret. Så tør man altså ikke løbe risikoen. Nej, men så er man også nødt til at have de næste i rækken, dem der er nummer 13, 14, 15 og 16 i truppen, ind og have noget spilletid. De er jo nødt til ind i sådan en kamp her og vise, at de har kvaliteterne og skal ind og gribe chancen og vise trænerne, at det er en fejl, at man ikke starter inden, når det er Superliga-fodbold. Så det er ganske udmærket, at man sparer lidt af spillerne, og så er det de andre spillere, der får chancen. De er nødt til at vise, at de har noget kvalitet. Det er stærkt, der er Nikolaj Brock her, så på tværs, og så er den der næsten Ronny Schwartz på stangen. Du er tæt på at få ret med første målscorer. Det er da en katastrofe, han ikke scorer. Det er jo en kæmpe chance, hvor er det godt lavet af Brock Madsen. Sætter sig igennem ude på sidelinjen og kommer ind i feltet. Ligger den køligt skråt tilbage til Ronny Schwartz, der er jo i topmål. Ja, rammer overlæggeren. Der skal jo være scoring. Chancen er jo gigantisk. Det flugter jo egentlig meget godt med det, du sagde, det her med kamptræningen. Prøv at se chancen ind her. Thomas Villassen er jo selvfølgelig gået ud for at dække af, for at Brock Madsen ikke skal afslutte selv. Så bliver den lagt på tværs, og der er topmål. Den skal Ronny Schwartz naturligvis score på, men måske lidt det her manglende kamptræning, der gør, at det er stolpe ud i stedet for stolpe ind. Og altså anden gang i de første godt 10 minutter, at Steffen Kielstrup han bliver snydt
fuldstændig af Nikolaj Brock Madsen afvist i en direkte duel. Det skal de have rettet op på i en fart. Horsens. Kigger lidt for Ronny Schwartz med afleveringen i anden omgang ud til Martin Svensson. Chris Sørensen. Og ikke noget frispark fra Mads Christoffer Christoffersen. Og så en anden fysisk stærk spiller, nemlig Henrik Toft. Dommer Mads Christoffer Christoffersen ligger egentlig en høj linje og fløjter ikke de her små frispark. Det er egentlig i begge ender. Så han tillader lidt i dag, at der bliver gået lidt til den. Det er også to hold, der godt vil spille noget fysisk. Han hiver fat i Ronny Schwartz. Helt åbenlyst. Lige foran Mads Christoffer Christoffersen. Og Ronny Schwartz lige hen og hører dommeren om. Det er også noget, man må i aften. Ja, det bliver givet lidt og taget lidt. Han har rutinen. Kaptajn Martin Retov. 245 Superliga-kampe i ballast. Fortid i Brøndby og i anden Bundesliga hos Hansa Rostock. Og han ved godt, at han ikke lige kan fange Schwartz i en ren løbeduel. Christian Keller sætter sig igennem. Får så en arm i hovedet fra førnævnte Retov. Ja, han stopper selv op, Retov. Han er godt klar over, at han har ramt Keller. Men det er nu ikke noget, der er bevidst. Nej, det er armen, der helt tilfældigt kommer bagud, så han stopper selv op, så vi kan få fløjtet om eventuelt få lidt hjælp ind til Keller, men ikke noget forsætligt i den, men derfor kan det naturligvis godt gøre gevaldigt ondt. Og Kielstrup, som altså ikke har fået den allerbedste start på kampen. Altid skidt, når ens direkte opponent, han let og elegant smutter forbi 1-2 gange. Ja, men også undskyld Kielstrup lidt. Det er jo ikke hans favoritposition. Jeg synes bestemt, han er klart bedst, når han ligger og kan arbejde op fra den centrale midtbane, hvor han kan bidrage med hans arbejdsraseri og hans løbekapacitet, både i det offensive spil og så hjemme og arbejde stenhårdt i defensiven bagefter. Men man er jo grundet en del skader. Sat Kielstrup ned som midtstopper, selvom Johnny Mølby også godt kan lide ham dernede, så synes jeg nu, han er bedst og centralt på midtbanen. Jeg er nok ikke tvivl om, at Morten Bolle Rasmussen han vil byde sig til en plads i AC Horsens centrale forsvar, når han vender tilbage efter en skade. Nabil Aslam er altså også en anden mulighed, selvom han ikke lige har været inde i varmen i et stykke tid hos Johnny Mølby. Randrup. Martin Svenssons aflevering frem efter er upræcis.
Hakkerberg. Der giver Esben Petersen og præcist mod Toft. Ja, han har ellers fundet meget plads. Esben Petersen har virkelig budt sig til her det første kvarters tid. Har virkelig gjort det fint her de første 15 minutter. Han scorede også, da Horsens slog Thisted ud af pokalen i sidste runde. Men i billedet her, 20 år gammel, kom fra Marienlyst for 1,5 år siden, men egentlig et produkt af OB's ungdomsafdeling. Så han er fint skolet. Og igen i boldbesiddelse. Det er i højre side, det foregår for AC Horsens her i åbningen. Og så skaffer han hjemmehullet hjørnespark, Esben Petersen. Ja, fint samarbejde igen med Henrik Toft. Er også kommet rigtig fint fra start. Stor, stærke Henrik Toft. Det har været lidt den vej. Det er gået igennem Henrik Toft og Esben Petersen, og chancerne har skulle kreeres for Horsens her i starten. Og gode muligheder, de har haft Horsens. Og Retov med hjørnespark. Toft op. Det bliver farligt. Ja, det er Christian Keller, der forlænger den. Han vidste godt, at Henrik Toft han lurede lige i ryggen af ham. Han er altså noget af et monster, Henrik Toft, i de her standardsituationer. 196 cm og uhyggelig god til at bruge sit store korpus. Der får han chancen mere. Ikke offsides. Og så tager de føringen. Hjemmehullet. Henrik Toft. 17 minutter spillet. Ja, det kommer efter en forfærdelig clearing af Johnny Thomsen. Han i fri hætter, for han den simpelthen ikke hættet langt nok væk. Så en Horsens, de stille og roligt kan samle den op uden for feltet, og en god aflevering ind til Henrik Toft, der ligger lige på kanten af offside. Men Johnny Thomsen, der ikke, simpelthen ikke får clearet bolden ordentligt, og Henrik Toft, der er fysisk stærk. Kommer på den rigtige side af Christian Keller. Vi skal også rose Frederik Helstrup for den aflevering. Tak skal I have. Ja, de har givet en chance væk. En kæmpe chance. Horsens. Og Ronny Larsen altså traf tværribben. Top mål. Men ellers så har de siddet ganske fint på det. Ja, de har gjort det rigtig fint, Horsens. De har skaffet sig en 3-4 gode muligheder allerede, og ja, det er et flot mål. Det er et fint genpres, man får lavet, og en rigtig fin aflevering fra Helstrup ind til Henrik Toft, som rigtig fint holder Christian Keller væk og køligt sætter den ind, og så åbner den her kamp rigtig for alvor. Ja, Henrik Toft havde ikke scoret i 6 Nordic Bet Liga-kampe, da han kom ind til denne kamp. Havde blot assisten seneste år i Brøndshøj. Og også med i det andet mål i København i weekenden. Men ikke nogen stor sæson i ligaen. Langt fra startede ind i de 2 første kampe, og han var mildt sagt forfærdelig spillende. Røg så hullet, men nu på vej tilbage. Det er jo også det der med at gribe chancen, når man så endelig får den. Så kommer der lidt skader, og man sparer lige et par spillere, og så som angriber, så er du meget afhængig af at lave mål. Det giver selvtillid og tro på egne evner, så selvom Horsens har været meget svingende i præstationer, så ligger man jo stadigvæk nummer 2 og har godt fat, og kan man nu lave et flot resultat her i dag mod Randers, jamen så er det jo grobund for masser af selvtillid, og endnu en angriber, der får hul på den her berømte byld, jamen så kan det være, at tingene lige pludselig begynder at køre for Horsens. Ja, det er vigtigt nok, for det er altså Lasse Kryer, højrekanten, der er skadet nu. Der er topscorer for AC Horsens i indeværende sæson med 5 træffere.
Randers omstilling. Johnny Thomsen, han kommer i stor fart. Får den ikke. Afleveringen mod Ronny Schwartz er uden præcision fra Victor Lundberg. Og målscorer Toft. De har altså også en temmelig formstærk Andrea Bjerregaard på bænken. Har også lavet sejrsmålet i Brøndshøj. Afslutning der, men ikke det store problem. Det er glimrende spillet. Så er det Ronny Schwartz. Skal lige bruge et sekund for meget på at håndtere afleveringen fra Victor Lundberg. Ja, det er en god bold. Hårdt op i fødderne fra Davids. Op i fødderne på Victor Lundberg, der er rigtig fint på et touch. Spiller Ronny Schwartz fri, og det er jo det, man skal udnytte, når for Randers at spille hurtigt. Spille de her førstegangs afleveringer, og så spille med fart og tempo. Så er Horsens forsvar bestemt til at tale med. Og vi ved med Schwartz, hvis man skal med ham i skydeteltet, så skal man have været en tur i hæveautomaten inden. Der bliver altså fyret af. Ja, han har ikke spillet kampe i et stykke tid, så han er bestemt sulten for nogle afslutninger. Jeg synes også, man kan se i hans bevægelsesmønster, at han er tændt. Ronny Schwartz, nu er det Toft igen. Sine store bevægelser, og her fikser han altså indlægget. Randers, de har snakket lidt om, at de har manglet energien i dette efterår. Han fik den faktisk først tilbage mod OB, hvor man simpelthen trykkede nordjyderne ud af Auto C Park med flere muskler, større engagement. I dag synes jeg ikke rigtigt, at man har fået bragt energien endnu i kampen. Nej, det har man i allerhøjeste grad ikke. Men sådan er det også nogle gange, når man laver en del ændringer og en del rokeringer, så er det jo nogle gange de her indbyrdes forståelser, de her relationer spillerne imellem, ikke altid lige sidder helt i skabet, og det er jo selvfølgelig ikke tilfredsstillende. Men omvendt så har hver enkelt spiller også et stort ansvar for at gå ind og gribe den her chance, man endelig bliver tildelt. Og så er det jo lige meget, om det er mod et lavere rangerende hold, så man skal jo ind og bevise over for træneren, at man er berettiget til at være i startelveren hver gang. Så mangler lige lidt energi for Randers. Selvfølgelig også to fuldstændig anderledes typer på kanterne i dag. I Svensson og Lundberg mere boldspillende typer end de traditionelle wings med kridt på støvlerne, som Boring og Kamper er. Og det er noget, som Randers har indarbejdet igennem lang tid, at have den slags typer på kanterne. Der skal man lige vende sig til det. De har rigtig mange strenge at spille på, Randers, synes jeg, offensivt. De har så mange spændende spillere, som kan så meget forskelligt, og man kan spille på mange forskellige måder, så det burde ikke være nogen hemsko, at man har skiftet to fremragende kanter ud med to andre, fordi så spiller man bare fodbold lidt anderledes, og stadigvæk med meget høj kvalitet. Det er Fagerberg, der prøver at vise lidt kvalitet. Kommer lidt skævt ind i kampen med flere fejlafleveringer. Her rammer han en kugle. Brandrup. Kortegård. Fagerberg igen. Randers står dybt. Ja, de får lov til at spille den rundt foran Randers' bagkæde. Får lov til at bevare trykket og presset på Randers, helt op på Randers' sidste tredjedel af banen. Og de spiller god fodbold, Horsens, når de kommer frem af banen. Og her lige målet. Afleveringen fra Helstrup. Den forgæves appel for offsides fra Randers. Og den sikrer scoring fra Henrik Toft. Ingen chancer for Peter Friis Jensen.
i målet. Han har altså været i Randers siden 2008, reservemålmanden Peter Friis Jensen, men spiller blot førsteholdskamp nummer 12 i aften. Men i billedet. Christian Keller. Ud til Johnny Thomsen. Så er der folk på midten. Randers appel for hånd på bolden fra Marksen. Og det var der også, men jeg kan se Mads Christoffersen signalerer, at den rammer skulderen, og det gør den i hvert fald ikke. En anden ting er, om det er forsætligt eller ikke forsætligt, men skulderen, der rammer den i hvert fald ikke. Men mener nu heller ikke, der var straffe. Mener nu, at ja, det er svært at se lige på de her billeder, om der var hånd på, eller hvad det var, men skulderen var det i hvert fald ikke lige. Det kunne godt se ud, som om det var armen, men at armen var inde på kroppen. Ja, jeg mener heller ikke, der er straffespark, men derfor må man jo gerne forsøge at appellere lidt for det, i håb om, at dommeren nogle gange kan give et lidt halvt tynd straffe. Det hold, som får det, brokker sig i hvert fald aldrig over at få det. Det var heller ikke de mest ihærdige protester. Nej, det var det ikke, så derfor var straffespark heller ikke godt nok. Så. Svensson er ikke den her traditionelle vinge. Han trækker helt ind i banen. Keller nu på bolden i højre, får den ikke fra Keller i første omgang. I stedet Johnny Thomsen her tager Svensson den lige fra næsten ham. Ja, de får lagt tryk på nu, Randers. Horsens står kompakt. Det bliver Chris Sørensen. Han har en god venstrefod, den ligger også helt fornuftigt. Men Horsens får afværget til nyt hjørnespark. Langt over mål fra Martin Svensson. Men de frygter de her dødbolde fra Randers. Horsens, som ellers er 9-1 i plus i dødboldsregnskabet i sæsonen i Nordic Bet Ligaen. Og Randers faktisk med underskud i Superligaen, men de føler i den her kamp, at de kan få problemer. Mangler selvfølgelig også en Lasse Kryer, som er eminent. Men har så en Henrik Toft med. Ja, men det er klart, at Randers er rigtig stærke. Christian Keller er sindssygt stærk, og Brock Madsen også. Og det er jo dem, man sigter efter, når den bliver slået ind i feltet. Og enten så kan de selv hætte på mål, eller også kan den blive forlænget, og så er det jo anden bolden, den bliver utrolig interessant. Så Randers har et meget giftigt våben i de her standardsituationer, om det er frispark fra siden eller de her hjørnespark. Ja, også de 2 gange Mads, Finger og Asen. Og selvfølgelig en Ronny Schwartz, som er god til at finde affaldet og få ekspederet det i mål med de her forlængelser, du snakker om. Men lige for touch på bolden, den indre retning, så er det svært at agere i forsvaret. Klart frispark til Henrik Toft. Rejtov lige cool nok på bolden. Skulle nok er gået tilbage i banen. Jeg synes, man ser her i den første halve time, at Horsens selvforståelse er i orden. De ser sig selv som en Superliga-hold, og de tør spille med Randers. Det gør de i allerhøjeste grad, men de kan også tillade sig her i en kamp, hvor de ikke er favoritter. Spille lidt mere afventende, stå lidt længere tilbage på banen og spille lidt mere på omstillinger. Inden når de spiller i Nordic Bet Ligaen, så er man favoritter, uanset om man spiller ude eller hjemme. Og man har bolden meget, så skal man skabe kampene, og det er altså ikke altid det er helt så nemt. Randrup læser afleveringen fra
Brock Madsen. Davids. Fint lavet af Brock Madsen. Og så slider han sig igennem 2 mere. Brock Madsen. Schwarz kalder på den ved bagerste stang. Det bliver til en afslutning. Ja, det var godt lavet af Brock Madsen. Det er fremragende lavet. Lige en kropsfinte, som om han vil stoppe op. Det snyder lige 2 Horsens forsvar. Det er naturligvis heller ikke godt nok. Aretor og Randrup her stopper lige op, og så er der 2 Horsens spillere, der står og ser skidt ud, men afslutningen mangler lige det sidste skarphed. Det er ellers godt lavet af Brock Madsen. Vinklen bliver lige en anelse spids. Ja, men ham har de ikke kunne tøjle i starten i Horsens forsvaret. Nej, de har ikke rigtig kunne matche den fysik, som Brock Madsen han kommer med. De har altså også en J.B. Fall på bænken i aften. Og Randers. Og det er altså også, skal det siges, en væsentlig stærkere Randersbænk, end det Horsens har at byde på. De kan bringe en Kamper, en Fischer, en Fall, en Boring. Jamen, de har en fremragende trup, Randers. De har også en trup, som bør spille mere om medaljer igen i den her sæson af Superligaen. De vandt jo fremragende og lidt overraskende bronze i sidste sæson, men det er den trup, de har nu med alle de her spændende spillere. Bænken og bredden, den er rigtig bred og rigtig stærk, så det har været lidt skuffende for dem, synes jeg, i sæsonen, at de ikke har performet bedre, men kom, som du selv nævnte tidligere, Dennis, på ret spor med en rigtig flot kamp mod OB senest, så det har altså også Randers-æserne til opvarmning, så vi lige J.B. Fall og Boring i billedet. En utrolig påpasselighed og disciplin omkring tilbageløbende fra AC Horsens. De har snakket meget om de her hurtige omstillinger, som Randers altså også mestrer. Men det er jo noget mest, hvis også at både Boring og Kamper var med, så er de farligere der. Ja, det er interessant også med Horsens, når der er spillet 70 minutter og 75 minutter, om de har kræfterne til at kan blive ved med at løbe alle de her meter, både frem i banen og stress Randers' defensiv, og så komme hjem og stå igen kompakt i defensiv. Der er jo en verden til forskel at Randers spille Superliga hver weekend eller spille i Nordic Bet Liga. Man bliver ikke presset på de yderste parametre rent fysisk, som de så kommer til i dag. Og interessant, om de kan stå imod i 90 minutter, for Randers har jo, som vi lige har snakket om tidligere, den her utrolig brede og interessante bænk, så man kan sætte nogle spillere ind, som virkelig kan komme til at gøre ondt, og hvis spillerne for Horsens så begynder at blive lidt småtræt mod slutningen, så bliver det interessant at se, om de kan stå imod presset. Sørensen den her gang ikke så præcist som før. Prøver igen. Det er Sørensen over mod bagerste område. Ikke noget frispark. Esben Petersen, men han overmændes af Johnny Thomsen. Fejlaflevering fra Davids. Det er første gang i Randers-trøjen, han gør det. Har lidt svært ved at bide sig fast på holdet. Fætteren til verdensberømte Edgar Davids. Så skal vi ikke sammenligne mere. Kjell åbner op ud til Johnny Thomsen. Randers-spillerne søger igen boksen. Nikolaj Brock.
får hovedet på. Men der kan man altså se, at de har en britisk manager. Når de har bolden på kanten, så kommer folk flyvende ind i boksen. Ja, det skal man også, når man er så stærk fysisk ind i boksen, når man har Brock Madsen, som er så kraftfyldt. Og hvis det er, at han ikke selv kan komme til afslutning, jamen, så kan han muligvis få den lagt af, eller tage den ned, og så kan man komme fra et løb fra anden række, så det er meget naturligt, og især også, hvis indlægget kommer fra højre siden. Hvis man så, som ofte har haft Jonas Boring med på modsat kant, så er han også eminent i luftrummet, og så har man lidt flere strenge og kan spille på ind i boksen. Forskel i den måde, Randers normalt spiller på. Med de kanter her, Victor Lundberg render nu rundt ind på midten. Svensson, venstrekant, har været ude i højre og inde på midten rigtig meget. Og mere plads til herren her, end der normalt er, til at rykke med frem. Johnny Thomsen. Ja, det er dejligt energisk af Johnny Thomsen, men der bør heller ikke være fare på færre, når han trækker ind i banen og skal afslutte med hans venstre ben fra de her 20-22 meter. Det bør ikke blive helt så farligt for Horsens. De står kompakt. De efterlader ikke meget mellemrum. Gik ind i de her forreste stolpeindlæg mod Nikolaj Brock Madsen, men satte sig på en forlængning. Afslutning, som Thomas Villadsen samler op. Horsens får lov til at spille den op i fødderne på de offensive kræfter. Randers tillader, at de kan holde i den og vende med den og sætte spillet derfra, i stedet for måske at stemple lidt hårdere op og lægge pres på Horsens boldholder. Så kan Horsens stille og roligt etablere et spil op midt på Randers' banehalvdel. Stærk at se, at Horsens de tør spille fodbold. Igen kan Toft ugeneret tage den ned og tage den til sig, og så sætte spillet derfra. Ny fejlaflevering fra Davids. Godt arbejde af Christian Keller, lidt af det, der skal til. Taber Brock Madsen bolden. Mistimer tacklingen. Troels Kløve med nummer 26, som vi altså ikke har set meget til i starten indtil videre. For at fastholde bolden. Retov. Esben Petersen. Fagerberg. Kombinerer. Fagerberg. Toft gerne have et indlæg. Randrup går ind og udfordrer og afslutter sig med venstre. Ingen problemer. Det er godt spillet af Horsens, men det er altså også passivt defensivt arbejde af Randers igen. De tillader simpelthen Horsens-spillerne at spille bolden foran dem og kan let og elegant tage nogle løb rundt om Randers-spillerne og kommer her til en udmærket afslutning af Randrup. Det ligner lidt Randers' første 20 minutter i seneste Superliga-kamp mod OB, hvor man var for passive. Det kan godt være, at Colin Todd han skal have gang i en form for et wake-up call i pausen. Der er simpelthen nødt til at være noget mere angrebsivrig i det her erobringsspil, i forsvarsspillet. Det er simpelthen for passivt at lade Horsens dominere så meget med bolden, når Horsens kommer op på den sidste tredjedel.
også se ned fra Horsens firebakkæde, specielt de to centrale. De vil gerne spille bolden, uanset hvor pressede situationer de kommer i. Frederik Helstrup har selvfølgelig fået det med i sutteflasken for Lyngby. Det er lidt Lyngby-ånden at spille bolden altid. Men også Kielstrup, en dygtig fodboldspiller. Ja, men de har også haft stor succes med det. Der har været masser af plads til Esben Petersen især på højre kant, og egentlig også Henrik Toft, når den er kommet op i fødderne på ham. Jamen så har man kunne taget og sætte spillet noget længere fremme på banen, og så kunne løbende komme rundt om de to, for eksempel, når de har haft bolden. Så de gør det rigtig fint, Horsens. Sørensen server igen efter Brock. Og indtil videre så har Horsens altså haft fint tag i det her frygtede element. De defensive dødbolde over for Randers. Så er det Brock igen. Denne her gang vinder Kielstrup duellen. Petersen. Så afslutning. Og Troels Kløven. Ja, det er flot. Horsens angreb igen. Det ser nemt ud. Det er bare at spille bolden og så løbe ind i et område, og så kan man få den. Randers er meget passiv, synes jeg. Men en god mulighed igen, og det er også vigtigt for Horsens at få scoret til 2-0, når man har så meget momentum, når man rent faktisk skaber så mange forholdsvis store chancer, som de gør, så er det altså vigtigt at få lavet et mål mere, når man ligesom har tur i den, for det kan hurtigt begynde at blive lidt panik, jo længere hen man kommer i kampen. Hvis man kun fører 1-0, så skal der jo ikke ret meget til, for at det lige pludselig er 1-1 i stedet. Ikke noget lagt til fra Mads Christoffersen til de første 45 minutter, og det betyder altså, at vi har taget hul på det sidste minut. Det har også været en fair kamp. Der har ikke været de store frispark, og Randers har næsten været alt for pæne. De fik egentlig lov til at gå lidt til hinanden i starten af kampen, uden der blev fløjtet frispark, men efterfølgende har især Randers i hvert fald været rimelig passive i deres defensiv. Så kigger Mads Christoffersen på sit ur og blæser efterfølgende af. En 1-0-føring til Horsens. Det burde måske have stået 1-1 efter den kæmpe chance, som Schwarz brændte, men egentlig fortjent nok, at Horsens de fører. Ja, i allerhøjeste grad. Randers har jo haft den allerstørste chance ved Ronny Schwarz, men det har faktisk været Horsens, der har været bedst og har skabt klart mest. Så jeg synes egentlig, det er retvist. I hvert fald masser af god underholdning. Og lad os
hit the first defender. Where play around the boxes can be better, will be better, and I mean we should have produced a goal. Some good play, but overall, I believe that if we continue to probe and get at them, then we'll get a goal. Thank you. Thank you. Og således altså ordene fra Randers cheftræner Colin Todd. Altså er fortrøstningsfuld, ligesom hans anfører Christian Keller. De mener bare, at de skal blive ved. Randers, jeg synes, de skal komme med mere, end de har kommet med. Ja, det synes jeg bestemt også. Altså, man skal stille højere krav, når man er Superliga-mandskab. Der skal lægges noget mere energi for dagen for flere af spillerne. Men jeg kan godt forstå, at han er positiv, fordi der har bestemt været momenter, og chancerne har jo også været der, især kampens allerstørste chance ved Ronny Schwarz. Så man kunne sagtens have haft scoret, og man har flere gode aktioner omkring Brock Madsen. Han har gjort det ganske fint i de første 45 minutter, så mulighederne de er bestemt inden for rækkevidde for at få lavet en scoring, og så kan alt jo i hvert fald ske. Har knibet lidt med målene fra Randers. De gik altså ind til sidste runde i Superligaen uden scoringer i 3 kampe i træk. Så lavede de 3 mod OB. Men det skal altså også med i kalkylen, at de kom efter hurtige omstillinger, og det får man svært ved at score på, når man er bagud med 1-0. Randers' problem har jo også været lidt, synes jeg, at man har lukket alt for mange mål ind. For mange nemme mål, og Randers' defensiv har været lidt for flinke til at give chancer og mål væk til modstanderne, og så er det altså svært at vinde alle fodboldkampe. Ellers en klub med stolte pokaltraditioner, kan man roligt sige. Randers vandt i 2006, og så i 73, 68 og 67, da man hedder Randers Freja. Og så var man altså også i finalen i sidste sæson, hvor man tabte til Esbjerg. Og igen, som nævnt i første halvleg, det er altså FC Nordvest, der venter i 8. finalen. Et andet divisionshold. Og så er der store muligheder for lige pludselig at stå i en kvartfinale til vinderen i aften. Ja, et hold fra midten af 2. division, det bør jo være en overkommelig modstander. Uanset om det er Horsens eller Randers, der møder, og så er man i en kvartfinale, og så er det bestemt meget interessant. Så skal man bare lige have de berømte små marginaler, og så er man pludselig i en semifinale over 2 kampe. Ja, de mødtes altså også i sidste sæsons pokalsemifinale. Horsens og Randers. Det var altså midt i, at Horsens de kæmpede et gevaldigt nedrykningsslag, så man sparede en smule på krudtet. Og Randers gik også videre samlet med 2 sejre. 1-0 i Randers og 3-2 her på stadion. Horsens igen. Helstrup søgte med frem. Fik assisten på Henrik Tofts scoring. Virkelig godt venstreben, Helstrup. Så er det Randrup. Ja, det ser nemt ud, når Horsens spiller sig igennem. Selvom man er i undertal med 2, 3, 4 mand, så formår man alligevel at tage de dybe løb og komme sådan rimelig frem til nogle muligheder. Ja, gærigheden skal altså være større fra Randers' side. Duelparatheden, engagementet. Johnny Thomsen. Fagerberg renser ud.
Altså blæsen op ad linjen, gang på gang på gang. Johnny Thomsen her. Miskommunikation. Kielstrup sparker væk. Thomas Villadsen sagde, ellers han havde den bold. Ja, det kunne vi høre helt heroppe, hvor vi sidder, men god clearing af Kielstrup. Vi ser også, det er Kielstrup, der driver bagkæden frem. Råber til de andre tre, at nu skal vi altså frem. Nok også tegn på, at de ikke rigtig føler sig så truet i dybden. Fejlaflevering fra Svensson. Det er Schwarz, der får den lagt til en Horsens-spiller. Optimistisk at løbe ud fra 25-30 meter, kunne med fordel have spillet den ud til venstre til Marksen, der kom i helt fri position i et overlap, og kunne måske have spillet chancen væsentligt større ved at have spillet den ud på kanten. Det er også lidt en Troels Kløve, der leder efter sit topniveau, har ikke ramt det overhovedet endnu i Nordic Bet Ligaen, men i billedet her. Men det er altså en spiller, som de har opfattelsen af, i Horsens-lejren, at den spiller sammen med Janus Drachmann, der har de største individuelle færdigheder. Troels Kløve, altså en rigtig god fart, specielt omkring antrittet, og en pågåenhed. 1 mål i 9 kampe i sæsonen og 2 oplæg indtil videre. Men han har så heller ikke spillet fuldtid anden i den forgangne weekend i Brønshøj. Fint Horsens spiller, så er der friløber til Esben Petersen. Davids kommer godt hjem i første omgang. Og unge Esben Petersen. Ja, Davids kommer egentlig hjem og retter den fejl, han selv får lavet. Igen et boldtab fra hans side, men rigtig fin mulighed til Esben Petersen. Der burde han vel egentlig have scoret til 2-0, men bliver stresset lidt af Davids. Ja, som om han ikke lige får en lidt touch på bolden og kan holde farten i fremdrift. Så ser vi altså også, at Davids han godt kan løbe en sprint. Kløver op over Johnny Thomsen. Den kommer som en fejlaflevering, Kløve. Og her friløberen. Det er godt lavet af Henrik Toft. Bliver lige overhalet i tilbageløbet, men har egentlig en god mulighed. Petersen burde have fået lidt mere ud af den der. Ja, altså også en ung fyr på blot 20 år. Skulle helt klart have været inde og bruge kroppen for at holde Davids væk. Men det er sådan noget, der kommer med rutinen. Bliver alt for let afmonteret af Davids. Det er mange fejlafleveringer. Ja, det er en skidt aflevering af Kjeld, og det er unødvendigt at sætte den på spil der, i stedet for at bare spille hinanden sikkert i fødderne, så man stadigvæk bevarer bolden. Når man er helt oppe og etableret det på den sidste tredjedel, så vinder du ikke ret meget ved at slå den diagonalt ud i luften. Så er det bedre bare at slå den flat i fødderne, så man kan angribe derfra, i stedet for at man først skal tage den ned med brystet og få kontrol på den, og så sætte spillet. Og nu skifter Horsens altså ud. Andre Bjergård kommer på banen i stedet for Ken Fagerberg. Har vi set ham i aften? Det er ikke ret meget. Der er flere spillere, der ikke rigtig har vist sig for den stærke side, men jeg synes egentlig, Ken Fagerberg
arbejder rigtig fint defensivt og er ikke kommet til så meget offensiv. Det har mere været Henrik Toft, der har været spilstation, og han har gjort det rigtig fint, Toft. Men Fagerberg har ikke ramt det niveau, vi i hvert fald ved, han kan være på. Det er altså målscoringsmæssigt den spiller, der ligger med det allerbedste snit i sæsonen for Horsens. 4 mål har han lavet i de 5 kampe, han har været på banen, men da han er blevet skiftet ind alle 5 gange, har han altså blot spillet 173 minutter i sæsonen, André Bjerregaard. Så det er altså et mål per 43. 20. spillet minut. Det er en ganske fin statistik. Ja, det må man sige ja til. Det er en statistik, der er meget ud over det sædvanlige. Det er faktisk et højere snit end Ronaldo og Messi. Ja, det er. Nu har han så ikke lige præcis 43 minutter til at lave det mål her i, men en smule mindre. Ja, det er altså en powerspiller, der kommer ind. Stor, stærk, masser af fart. God i kontrafasen. Jeg synes faktisk, at Fagerberg han så en smule langsom ud i de her direkte konfrontationer, hvor han burde kunne løbe fra en æsen. Det kunne han ikke i første halvleg. En super sub har han altså været, Bjerregaard. Der egentlig ikke er nogen udbredt reserve for AC Horsens, men som har døjet med et springerknæ og en begyndende forstrækning i baglåret. Så han har været lidt på skånekost. Ja, men de fik også meget kritik, angriberne og offensiven for Horsens i seneste sæson. Det var jo lidt derfor, at man rykkede ud af Superligaen. Forsvaret stod jo ganske fint, og man havde jo 10 eller 11 clean sheets, men man lavede simpelthen ikke mål nok op foran, og André Bjerregaard lavede simpelthen heller ikke mål nok, og havde egentlig både chancer og fik spilletid nok, så det har selvfølgelig også klædt ham at komme ned og spille lidt mere, og få lidt mere selvtillid, og få lavet nogle mål, og han er jo stadigvæk ung, og har et kæmpe potentiale, og et stort talent, så håber jo, at man ser ham i Superligaen igen med lidt mere hår på brystet, og er modnes lidt af at komme en tur ned i Nordic Bet Ligaen og få lavet nogle mål, og det giver selvtillid og tro og smag for mere. Det er altså også en spiller, André Bjerregaard, som nogle Superliga-klubber har forhørt sig på. Og Horsens, de vil altså ikke af med ham. Håbefuld afslutning fra Schwarz. Colin Tots altså også snart klar med en indskiftning. Assistenten Thomas Thomasberg i dialog med Tots. Det ser ud som om, at det godt kunne blive en Jonas Kamper, der bliver kaldt hen. Lad os se. Det er i hvert fald ikke ret meget, de 2 kanter for Randers har fået ud af det. Jamen, de har jo ikke spillet kendt, de 2 kanter. Svensson og Lundberg, de har trukket meget ind i banen, men det er heller ikke rigtig helt lykkes for dem i dag. Ja, man kan sige, at i højre giver det mening, for der kommer Johnny Thomsen med frem på bakken, men Chris Sørensen, han er altså blevet for gammel til de her lange løb, og han kommer aldrig hjem igen, hvis han kommer frem. Men det bliver faktisk ikke kamper i første omgang, men en anden kant, og det bliver netop over i venstre. Boring, der kommer på banen. Og det bliver i stedet for Davids. Så der bliver lidt omrokeringer på Randersholdet. Svensson rykkes ind centralt, men der har han nu mere eller mindre ligget i kampen indtil videre.
Jamen, det bliver i hvert fald mere offensivt af det fra Randers' side. Så kommer Keller til at ligge måske som den mest defensive inde centralt, og så har man lidt flere offensive kræfter med Svensson måske liggende lidt foran Keller måske. Men det kan godt være, at Christian Keller han bliver overbebyrdet på den centrale midtbane. Der er ikke for meget defensivt arbejde i Martin Svensson. Til gengæld kan han så mange ting. Virkelig en spiller med et kæmpe potentiale. Altså en god halv time til at reparere på det her. Vi skal jo have en afgørelse i aften, så det kan altså blive en lang aften i Horsens. Men nu har de chancen. Esben Petersen med anden stor mulighed. Det er en fremragende aflevering. Jeg tror, det er Kortegård, der sender den ind til Esben Petersen i helt fri position på kanten af feltet. Det er Kortegård. Den er stor, den der. Den skal han simpelthen have et bedre træf på. Der skal være mål. Fremragende afleveret af Kortegård. Ja, nu har han haft 2 kæmpe chancer her i anden halvleg. Unge Esben Petersen. God bold. Ud mod Johnny Thomsen. Han prøver selv. Der så vi altså følgevirkningen af at have så dygtig en visionær spiller som Svensson inde centralt. Det var en fantastisk bold ud mod Johnny Thomsen. Ja, men Johnny Thomsen kommer jo hele tiden i de her overlap. Og 4 ud af 5 gange, der slår han indlægget. Og i det her tilfælde trækker han jo så bolden bagom og trækker ind til hans venstre ben og afslutter. Her der hele kikser han så, men meget fine aktioner han laver egentlig, Johnny Thomsen. Kløve i 1-2 med Kortegård. Så er det indskiftet Andre Bjerregaard. Der er det lidt heldig med, at Kløve han søger ind og ikke bliver i sin position, fordi så har han haft en 100% chance. Ja, Esben Petersen kommer også til at løbe i vejen for Andre Bjerregaard derude, som laver nogle fine aktioner. Bjerregaard vinder bolden for Horsens. Så prøver han med en høj bold. Henrik Toft. Og Esben Petersen er det igen som lurer. Og nu er Randers også her. Jonas Kamper på banen. Det forstår man godt. Også virkelig god mod OB. Scorede ikke bare et mål, men var altså også impliceret i det her selvmål, som Patrick Christensen lavede. Det er på bekostning af Nikolaj Brock Madsen, får vi vide fra sidelinjen. Esben Petersen laver frispark mod Boring. Lidt unødvendigt. Ja, det er klodset lidt af slagsen. Især når man ved, at Randers de er farlige på de her standardsituationer, så det er meget unødvendigt at give Randers en her, hvor der overhovedet ikke er fare på færre. Det er jo lidt at gøre igen med Esben Petersen, en ung spiller, og nu når der er spillet 65 minutter, man begynder at blive lidt træt, så
begynder man nogle gange at lave de forkerte beslutninger. En riv fra Johnny Thomsen. Virkelig helt klar til udskiftning endnu. Det kommer alligevel der. Ja, Brock Madsen, der har spillet en rigtig fin første halvleg, men vi heller ikke har set så meget her i anden halvleg. Så rykker man naturligvis Victor Lundberg helt op i front sammen med Ronny Schwartz, og så har man Kamper på højre kanten, og man har Boring på venstre kanten, og så er alt lidt ved det gamle for Randers. Ja, det kan man sige. Så har man fået vingerne påmonteret. Randers, Boring og Kamper. Det er også et par voldsomme trumfer at kunne spille ud. Godt lavet af Troels Kløve. Skyder han så? Det gør han! Lidt problemer for Peter Friis, men ikke nogen til at følge med posten op. Ja, det er en fin afslutning af Kløve. De andre offensive spillere, de er dækket op, så god mulighed at afslutte lidt ved distancen. Tilbage på sin gamle hjemmebane mod den klub, som han altså spillede i 3 sæsoner i inden sommerskiftet til Randers. Det er altså ikke for hans vedkommende indtil videre noget glædeligt gensyn. Horsens parkeret dybt. 10 mand langt nede på egen banehalvdel, blot Henrik Toft liggende fremme som opspilstation. Det er lidt mærkeligt, at han ikke clearer den. Helstrup. Henrik Toft igen rigtig stærk som spilstation. Han har spillet en rigtig flot kamp i dag. Ja, han er altså ved at få vendt bøtten efter en meget, meget skidt tid i Nordic Bet Ligaen, hvor han altså ikke kunne spille sig på Horsens holdet. Scorer sit første sæsonmål i aften og har set rigtig stærk ud. Sådan bogstaveligt talt stærk i alle duellerne. Kamper med en kikser. Ja, det var med fuld risiko og fuld appel fra Kamper. Var der nu havnet inde i boksen, havde det også været svært for angriberne at løbe ind i den og få en kvalificeret afslutning, men lige passer det nok. Og bare glæder jeg til Chips lørdag på lørdag. 2 engelske kampe, og så altså New Firm, som de presser ind mellem Premier League.
FC København mod Brøndby. Tipslørdag altså generelt med et par lækkerbiskener. Tottenham Chelsea, FCK Brøndby og Sunderland Liverpool. Det bliver Swansea Arsenal, den sene kamp på lørdag. Swansea Liverpool er søndag. Også en kamp vi sender. Sunderland Liverpool her på kanalen. TV3 Sport 2. Estrup, som har været virkelig god på bolden. Altså også med assist. Travler et nyt Randers-angreb op. Boring. En vanligt raids. Men det ender med et hjørnespark. Altså impliceret i alle tre. Randers mål mod OB. Jonas Boring. Mads Finger. Tværs. Skidt beslutning af kamper. De bevarer ellers trykket Randers. Finger får den slået fint ind, og de får den lagt lige så stille og roligt til rette til en afslutning, og så chipper Kamper den ud over baglinjen. Et par hele kicks fra indskiftede Kamper. Sørensen. Jimmy Fad. Godt klar. Kan komme ind. Fik altså en stempling over i Vestjylland i sin debut. Fik blot et kvarter mod OB og har overhovedet ikke trænet kontinuerligt for Randers. De har haft mange dødbolde i aften, Randers, men de har ikke været skarpe på dem. Nej, de har ikke fået det ud af det, man har kunne forvente Randers. Kommer der endnu en, der er farlig i luftrummet i Jimmy Fad, men Horsens har forsvaret sig rigtig fint på alle de her standardsituationer, og egentlig generelt lidt skuffende, hvad Randers har tilspillet sig af chancer. Horsens defensiv har været meget aggressiv og har gjort det rigtig fint indtil videre i hvert fald. Men nu kommer der 187 cm stål ind fra Thiès i Senegal. Fad. Det er en forsvarsspillerne, de får blå mærker af. Ja, han deler i allerhøjeste grad ud. Også et imponerende
scoringssnit i Randers trøjen. 26 mål har han lavet. Han ved bestemt om nogen, hvor mål det er henne. Men kun i Danmark, for i udlandet har han ikke fået det forløst, hvad enten det har været Rusland, de Forenede Arabiske Emirater eller Bundesligaen. Fik jo chancen i Bundesligaen i sidste sæson i de 2 første kampe fra Greuther Fürth. Spillede en time i de 2 kampe, blev flået ud og kom ikke i truppen i resten af sæsonen. Så uden at have set de 2 kampe, så kan vi nok konkludere, at det ikke er gået for godt. Nej, det har det helt sikkert ikke. Men det handler også nogle gange om, at man er et sted, hvor man har tilliden. Man har trænerens tillid, og man har holdkammeraternes tillid. Og han har i hvert fald masser af goodwill i Randers med alle de mål i få kampe egentlig. Så nogle gange så er det jo rart at komme hjem, hvor man jo i hvert fald havde succes en gang. Så er det jo op til en selv at bevise, at man stadigvæk kan. Men der vil nok lige gå en måneds tid eller 2, inden vi ser Djiby Fall oppe i sit gamle jeg. Det er voldsomt at sidde uden for en hel sæson, som han altså gjorde i Tyskland. Uden spilletid. Og når han så heller ikke træner mere, end han har gjort i Randers, så bliver det altså svært. Vi så en verdensklassespiller som Luis Suarez i går se fuldstændig uskarp ud for Liverpool, og så er det klart, at en spiller som Djiby Fall også, at der vil gå tid, når man ikke får den her kamptræning. Ja, men der går lang tid. Det her kamptræning, det får man ikke bare sådan lige. Jeg har sådan set oplevet det selv også efter mit ophold i svensk fodbold, hvor jeg havde et efterår med masser af karantænedage og lidt spilletid. Og der går altså lang tid, inden man... Men nu er han der fald! Der var vi lidt inde på det med skarpheden. Den skal bare sættes i netmaskerne. Ja, det er en kæmpe chance. Det er Randers' allerstørste chance her i anden halvleg, og egentlig også eneste fremragende indlæg flat ind. Det skal være mål. Kamper, god flad aflevering ind. Kielstrup kan simpelthen ikke nå tilbage og forsvare. Og det er drømmescenarie for en angriber, kan løbe ind i en flad bold som den her. Man bare skal sætte foden på, men der skal jo være scoring. Fremragende reddet til gengæld. Det er det. Det skal han have. Thomas Villersen. Esben Pedersen bliver taget fra banen. Han havde ikke bare 1, men 2 gyldne muligheder for at cementere Horsens pokalavancement. Men han fik ikke scoret, og dermed så er Randers altså stadigvæk inde i denne kamp. Nu sætter man altså rutine ind. Tidligere Randers-spiller faktisk, Søren Jensen. Vejle, Viborg, OB og Grenland i Norge. Han har været omkring 29-årige Søren Løvel Jensen. Ja, der kom den store rokade i gang for Horsens, da man satte Søren Jensen ind. Han røg ind som venstre bak, og Marksen rykkede man frem på venstre midt, og Kløve over på højre kant, og kom der lige lidt rokeringer. Ja, spørgsmålet er, hvor smart er det at skifte ud på så mange positioner, når de fører? Det får vi jo se, kan man sige. Fall hætter. For de første næsten 80 minutter her har det jo gået fremragende for Horsens, så hvis nu det ender med, at Randers scorer inden for de sidste 10 minutter, så er det måske ikke den bedste beslutning, men omvendt så mener Johnny Mølby jo naturligvis, at holdet det bliver stærkere ved, at spillerne kan spille flere positioner, og at man dermed forstærker defensiven og holdet ved at gøre, som man gør. Så
Det er vi jo klogere om 10 minutter eller et kvarter i hvert fald. Det er så heller ikke, fordi han har det helt store skyde med fra bænken. Unge spillere som Østemir og Svenningsen, Mikkel Kramer. Det var alternativerne sammen med angriberen Mikkel Lager. Jeg talte med Randerslejren i går, og de havde håbet at kunne spille nogle af de unge ind. Jakob Den Andersen, Edgar Babayan, give dem lidt spilletid. Det var altså, hvis man var foran komfortabelt. Nu er man bagud, og så hedder indskifterne lige pludselig Boring, Kamper og Fall. Ja, det er jo klart. Det er jo resultatet, der tæller. Man kan ikke bruge et nederlag til noget som helst i sådan en kamp, og når holdet ikke fungerer, så er man jo nødt til at sætte de trofaste og kvalitetsspillerne ind, i stedet for at man kunne have skånet og hvilet dem lidt. Men det handler jo netop om, at de næste i køen, de unge spillere, som man skal udvikle, og nummer 12 og 13 i rækken, at de går ind og griber chancen, når de endelig får spilletid. Og det har bare ikke været tilfældet for Randers-spillerne i dag. Kjeldstrup hætter væk. Der bliver fyldt godt op i boksen. 3 Randers-spillere. Og hjørnespark. Ja, Johnny Thomsen igen med et enten indlæg eller i hvert fald en offensiv aktion. Han har godt nok meget plads derude. Mikkel Lager står klar til at komme på banen her, hvor Svensson prøver forgæves. Og det bliver i stedet for, det vi kalder man of the match. Ja, det har han i allerhøjeste grad været. Henrik Toft, han har virkelig været stærk i dag, synes jeg. Og han er skadet, og så var han heller ikke blevet skiftet ud. Han humper ud, Henrik Toft. Og her kampens enlige scoring, som der står Henrik Tofts signatur på. Men det er altså en tvungen udskiftning. Ja, den bliver interessant her i de sidste 8-10 minutter, hvor Henrik Toft jo også har været utrolig vigtig i Horsens defensiv på alle de her hjørnespark, som Randers har fået. Randers har jo sat nogle af de ekstra tunge drenge ind til netop de her standardsituationer, og der kan man altså godt komme til at mangle Henrik Toft i defensiven nu, så interessant om Horsens kan stå imod det her sidste pres, som Randers jo naturligt vil lægge og kaste alle mand frem, når der kommer en standardsituation. Ja, det er med afstand Horsens allerbedste hætter, der er gået ud. Så nu må kalkylen være fra Johnny Mølby, at man simpelthen ikke skal give standarderne væk, for nu er man svækket betragteligt. Det er altså 196 cm, man tager ud og får 179 ind. Jager, men man får altså også en afslutter. Mikkel Lager, der startede sæsonen i Esbjerg, hvor han har lejet. En god afslutning, hvor er det også en glimrende redning af Peter Friis Jensen. Han holder med den redning Randers ind i kampen. Sikke en refleks, han dykker ned til. God, hård afslutning, flat. Den når han simpelthen ned og holder fast i Friis. Han kunne have scoret sit første mål. Sikke en redning. Ja, det er egentlig en fin afslutning. Den er lidt svær. Kommer lidt pludselig, tager den til sig og får afsluttet. Egentlig hårdt, flat mod venstre. Med venstre ben og gør egentlig det rigtige, men en fremragende refleks. Super redning. Holder Randers ind i kampen, og omvendt Horsens kunne have lukket den. De har haft mange store chancer i anden halvleg Horsens til at kunne komme på 2-0, så man kunne have lukket kampen. Men den lever så sandelig endnu der. André Bjerregaard prøver at smide Mikkel Lager afsted i dybden.
Så er det Boring i egentlig udfordring. Kan ikke forstå, at der ikke bliver dømt for obstruction fra Kielstrup. Nej, jeg mener også, der er frispark. Jeg tror, det er Randrup. Han har ikke en jordig chance for en stor chance her, vi lige skal have med. Det bliver spids fra Mikkel Akker. Ja, han bliver alt for spids, men jeg mener helt klart, Randrup, han kigger ikke på bolden. Han går kun efter at løbe ind i Borings bane. Christoffersen mener ikke, der var noget strafbart der. Killer mod JB Fall. Helstrup kommer i vejen i første omgang, men der er affald. For ryddet op. Kortegård sparker væk. Det er overlevelse for AC Horsens nu. Så er det Helstrup, der clearer. Får bolden lige i hovedet igen. Horsens. Klart, man mangler Henrik Toft til at holde i den deroppe. Ja, det gør man i allerhøjeste grad, men omvendt Randers er heller ikke specielt farlige. De har jo egentlig kun skabt en rigtig stor chance ved JB Fall her i anden halvleg. De har egentlig haft ganske fornuftig styr på og kontrol på Randers' offensiv Horsens. Og burde jo selv have haft scoret til 2-0, så kampen kunne være lukket. Muligvis her. Andre Bjergård forsøger sig. Randers-spillerne, de er bestemt ikke tilfredse med Mads Christoffersen. De mente allerede i første halvleg, at de blev bortdømt ret kraftigt. Ja, jeg synes nu egentlig, han har gjort det fint. Jeg synes ikke, der har været meget at sætte på dommerpræstationen. Og det eneste, der var lidt tvivl om, synes jeg, det var, om mål var offside eller ej ved Toft, men som billederne som udgangspunkt viser, var målet korrekt også der, så synes jeg, at Mads Christoffersen har gjort det meget fint. Det er jo ikke så tit, jeg roser dommerne. Jeg har hørt det 2 gange i år nu. Måske blive den lidt blødere med årene. Ja. Lidt mere rundt i kanten. Nå, har vi en farlig situation til Randers. Frispark heroppe i frimærket. Og Ja, Chris Sørensen med venstre. indad skruet. Og der er altså ikke en Henrik Toft derinde længere til at afvise. Det er gift, men så skal den være bedre udført fra Chris Sørensen. Ronny Schwartz slår ud med armene. Kraftigt frustreret over, at Chris Sørensen han ikke løser den bedre. Ja, det er heller ikke godt nok savet, men Villadsen går ud og tager fuldstændig brøden af den mulighed og sikker indgriben igen. Han har gjort det om nogen. Meget fint også. Bestemt. Redning altså på JB Fall før. I fuldstændig fri position. Men man må også bare sige, at JB Fall og Ronny Schwartz, de 2 chancer, de har i dag, jamen, de skal jo score 2 mål. Jamen, det skal de. Man skal kende sin besøgelsestid, og når chancerne når sådan en størrelse, jamen, så skal de ligge ind i kassen. Det er heller ikke meget, vi har set til Ronny Schwartz i anden halvleg. Et par fabrilske lange skud, og det blev indtil. Den tør Villadsen ikke komme ud til, og så kommer udligningen måske. Jonas Boring er farlig i de her situationer. Der er han uhyggelig giftig, når han kan komme i ryggen på forsvarsspillerne. Her er det jo Randrup, som bak er jo heller ikke verdens største, og bliver simpelthen overmatchet af Boring. Og det er 193 cm. Lang fyr. ja, det er Kantspiller. fremragende. Det er fremragende af Boring. Åben Randers mulighed for en kvittering. Han har lagt op til et par chancer kamper, har haft nogle gevaldige kikser, men både
forsøget før for Fall, og også Jonas Borings hovedstød. Ja, men det er også nu, man skal vise, at man har kvaliteten til at lægge nogle ordentlige server. Det er ved at være sidste udkald. 3 minutter er der tilbage. Og det her resultat, det er bestemt ikke acceptabelt for Randers. Til gengæld et kæmpe resultat for Horsens, der tidligere har slået Ringkøbing og Thisted ud af landspokalturneringen. Og nu kan få sådan en af de rigtige skalpe, nemlig en fra Superligaen. Og revanche for sidste sæson. Det er virkelig et rygstød, man kan bruge til noget her i Horsens, når man tænker på, at det ikke har været pil opad i Nordic Bet Ligaen indtil videre. Marksen får hættet væk. Det brænder på for Horsens nu. Randers også med Peter Friis frem. Se en Johnny Mølby, der er ved at være lidt panisk ude på sidelinjen. 2 minutter. Skal han bide nej lige nu. Så bliver han vigtig derinde. Thomas Villadsen, han kommer ud. Peter Friis turde ikke gå med helt frem. Og kun med oppe i metercirklen. Randers målmanden. Sikker indgriben igen af Villadsen. Stærkt. Ja, han har gode nerver. Han har også spillet i Rumænien. Fall i kamp, og så får han bolden igen, Thomas Villadsen, som har ekstraordinære færdigheder i spillet med fødderne. Tidligere FCK-keeper. Fall lurer igen. Johnny Thomsen lægger ind til skud. Trækker ikke af, vælger at gå ud til Kamper i højre. Indlæg Kamper for lav. Så kommer André Bjergård til. Kører altså på det sidste minut fra Mads Christoffer Christoffersen. Det er de tilfredse med. Horsens stående ovationer nu fra de relativt få fremmødte på Casa Arena. Altså på vej mod en kæmpe triumf. Og her lyder slutsignalet. Randers, finalisterne for sidste års pokalturnering, er færdige. Horsens laver, vi kan vel ikke kalde det en sensation, men i hvert fald en pæn overraskelse. Et hold fra den næstbedste række. Sender altså sidste års bronzevinder for Superligaen ud. Og Horsens er altså klar til en 8. finale mod anden division Østholdet, FC Nordvest. Det er i oktober måned, at den kamp skal spilles i slutningen af oktober.